Hvem var det? Måske prøvede de at stjæle min red. Vi skal lige spole lidt tilbage. Okay. Velkommen til part 2. I kender sikkert mig fra sidste video, og hvis I ikke har set sidste video, så vil jeg helst bede jer om at gå hen og se den lige nu. Har I set den eller ikke? Okay, godt. Så skal vi lige hen til videoen. Spol frem igen. Gør godt. Okay, sådan der. Hvem var det? Jeg kan høre dem. Jeg tror, de kommer tilbage. I bliver her. Men gem jer. De er her ikke. Vi kan ikke komme frem. Nå, men nu skal I lige vente, for jeg tænker, at det er ved at blive nat. Så lad os gå tilbage. Det er vel lidt færre sagt. Sød, du behøver ikke at være så bange. Det er bare mørke. Det er fordi mørken begynder at klæbe sig ind. Sorry lige det. Det er din andre nye nogen. Det er ikke meningen, de skal være her. Jeg er bange. Jeg har en dårlig følelse af den her. Kom så. Og også like for en part 3. Den her er ret kort, så